Velkommen til Leningrads matrikelpind. I denne uge befinder vi os lidt i det lumre hjørne. Vi er taget med fluen en tur i pigernes omklædningsrum. Hvad Lone? Er der har taget min ballon der brand? Nej, det er fandme ej. Hvad så med min krøllejern? Nej, Hvad med min sko? nej. Prøv lige at tage et bid af det her æble. Hvorfor? Fordi du bliver forpullet møjsol, når du er sulten. Er det bedre? Ja, det er faktisk nok. Prøv at se, der er en æderkop. Okay, det er bare en flue. Er det en flue? Er det en flue? Jeg tror, vi stopper her, så pigerne kan få lidt fred. Vi siger tak, fordi I lyttede med til Leningrads matrikelpind. Vi lyttes ved.